Om, at universet blev skabt Big Bang. ved Big Bang. Hvad er det? Hvad er Big Bang? Ja? Det var en eksplosion. Det er en eksplosion. Ja? Det var noget, der ramte hinanden. Og så skete der et eller andet. Efter det der Big Bang, så bliver alt, hvad vi kender til, alt, hvad vi kan forestille os, skabt. Er det ikke rigtigt? Jeg har noget, jeg skal lige vise jer, fordi det var ikke kun det, jeg forberedte nogle ting, så jeg kommer lige og henter det. I begyndelsen var der intet. Ingen larm, ingen stilhed, intet lys, intet mørke, ingen bevægelse, ingen stilstand, intet. Undskyld, er du bange? Er I bange? Okay, hej alle sammen. Det var så... Er alle okay? Er der nogen, der har fået hjertestop?涙がこぼれないように思い出す春の日一人